og sprøjtemidler er en Hvad er det, stor del af landbruget i Danmark. Nej, det giver ikke mening. Biodiversitet og sprøjtemidler. Altså, der er ikke fundet min cardigan. Hvordan fuck skal jeg starte den? Jeg kan gå ind og bare sige biodiversitet og sprøjtemidler. Brugen af pesticider og intensivt land, det kan man jo ikke. Skal jeg bare starte sådan, at brugen af pesticider og intensivt landbrug har alvorlige konsekvenser for insekter som bier? Ja. Mange bier er troede, blandt andet fordi de mangler blomster og planter, at de bestøver, og fordi de forgiftes med sprøjtemidler. Så der, man skulle sige, det kunne være en bivirkning af, hold kæft. Mange bier er troede, fordi de blandt andet, heldigvis kan man som en almindelig havearbejder bidrage til at bevare bierne ved at De har brugt chat. ja, vi har blandt frugttager, som almindelige haveejere kan man bidrage til at bevare bierne ved at plante frugttager og blomster, der blomstrer fra forår til efterår, lade dele af haven gro vildt, undgå brug af sprøjtemidler, købe økologiske produkter, manuelt frem for økonomi. Og hvad er der mere? Nu skal jeg på byen. Jeg synes, vi skal springe den over, jeg lige har taget. Den virker sådan lidt malplaceret. Fordi hvorfor begynder vi at snakke om bier? Og så går vi tilbage til at snakke om dyrkningsmetoder. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal snakke om bier. Mit øje er fucked. Nå, det vil jeg ikke håbe. Hvad? Hvem er det, der hver gang dit øje? Hvor er det lede? Jeg tror egentlig, det er sådan noget som sådan seriemorder og sådan noget. Dem der ligesom... Det er 2 minutter nu. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare mig selv. Men sådan, tror jeg, de kunne finde på det. Det kan være. Hvad? Finde på hvad? Jamen, jeg ved... Ord ikke også. Jeg tror bare, vi lukker den der.